Jeg sov mellem det meste af turen, men hvordan kom vi herover til den her ø? Altså lige fra Mauretanien. Nå, det er fordi, jeg kender sådan en vej under jorden, hvor man kan komme fra Mauretanien til det kolde land. Rimelig ironisk, det her det kolde land, hvor det ligger lige ved ækvator. Jamen, det var for at sørge for, at der ikke kom af på for mange folk dernede til. Prøv lige at se. Hvem er I? Nå, det er dig, Kupan. Hvem er dragen? Jeg ved ikke, det var sådan en eller anden drage, der lige pludselig ville have mig hen herover. Jeg ved ikke, hvordan den kunne vide, du lige var her. Der er stadig nogle få krigere, der holder ud af Australien. Og det er desuden også der, hvor Indiana Jones, Luke Skywalker der. Så de ser derhen nu. Fint. Hvilken styrke! Han er jo 5 gange så stærk som mig, og han er også selv stærkere end katten Freja og den afdøde Tuma. Det er jo helt vildt. Han er den mægtigste skabning, der nogensinde har eksisteret. Det må du undskylde, jeg fik du efter Wilson. Forstærkning! Ordre 846 nødstilfælde. Skulle det være noget? Big Bang Thunder Explosion. Hvorfor stod du efter Bjergrødgården? Fordi jeg gerne vil bevare den til efterkrigen. Men på den anden side var den helt dumt. Det er nu det der fly, jeg skulle